Jeg hedder Runa, og jeg er diætist ved Fit & Sund. I dag vil jeg blandt andet fortælle jer lidt omkring sundere indkøbsvaner. Både sådan helt generelt, men også i forhold til den situation, vi er i dag. Mange oplever det som lidt af en jungle, når det er, de skal ud og handle ind. Hvad er det, man skal kigge efter for at kunne vælge nogle sundere fødevarer? Og det kan jeg sådan set godt forstå. Overordnet så er der to mærker, jeg kan anbefale, som også gør det lettere for forbrugeren at vælge sundere fødevarer. Vi har nøglehulsmærket, som de fleste efterhånden kender i dag. Det mærke det finder man på ost, mejeriprodukter, brød, kød, pålægsprodukter, frugt og grønt, færdigvarer, sådan set på alle fødevaregrupper. Men ved at man vælger et produkt med nøglehulsmærket, så er man sikret, at der er mindre fedt, mindre sukker, mindre salt, flere kostfiber og fuldkorn. Så har vi det andet mærke, det er fuldkornsmærket. Det er den her orange glade mand. Det mærke, det sætter yderligere krav til netop fuldkorn og kostfiber. Det finder man på brødprodukter, morgenmadsprodukter, gryn, knækbrød, flager. Og det kan også være en rigtig god idé at gå efter det mærke også. I dag anbefaler man, at man spiser minimum 75 gram fuldkorn per dag. Det kan man blandt andet gøre ved at spise 2 dl havregryn og 1 skive fuldkornsrugbrød. Fødevareministeren har slået fast, der er nok mad. Så det er yderst vigtigt, at man ikke går ud og hamstrer. Det man derimod kan gøre, det er at hjælpe hinanden. Kender man for eksempel en, som måske ikke vil have allerbedst af at gå ned i en dagligvarebutik i forhold til smitterisiko? Ring dem op, spørg om man kan hjælpe dem med indkøb i det daglige. Noget andet man kan gøre også, det er at handle ind til lidt flere dage, end det man normalt vil gøre, som ikke skal ned i butikken så tit. Selvfølgelig hold afstand, vask hænder, sprit af, som butikken også nu er blevet rigtig god til at anvise. Sammen, hver for sig.